symptomer 22 år, at få maveinfektion. Jeg fandt ud af, at jeg fik det på min fødselsdag. Søn, knægt, bare søn, og det gør jeg så. Gigolo, hvad så, Jon Dahl og Thomasson? Vil du gerne have lidt kæm ind i dig? Du skal måske have lidt kæm ind i øret. Hej, jeg er Malte, Gigolo. Vil du gerne have lidt kæmpe kæm? Jeg er Mitte. Hej Malte, hippo ret i Maltes fødselsdag. Vil du gerne have kæmpe kæp? Kan du om det? Jamen altså, vil du gerne have lidt kinkobarn? Jamen altså, kinkobarn, uden blæ. Kinkobarn, jeg har en sult til dig. Kinkobarn, vil du gerne have lidt magnum? Kinkobarn, bor ikke i dag, vi går slag i hen. Vil du gerne have en krone til? Jamen så, det er inspirationer, at Malte, gigoloen, Malte, master. Malte i Pokémon's Battle Tower.